Så er jeg tilbage igen. Lad os gå ud og pakke det kød ned, jeg har købt. Jeg ligger og ser Netflix, og det har jeg gjort nogle timer, og så lige pludselig så klokken altså TV-avis. Så klokken 9, og så klokken 11, og så får jeg ikke pakket det kød ned. Jeg har købt noget billig kød. Jeg har købt 3 pakker billig kød. Så jeg har smidt noget af det der billig kød, der er et år gammelt, smed jeg ud, jo. Så jeg synes bare, jeg skulle smide resten ud. Så jeg købte 3 pakker sådan noget billig kød her. Der er så ikke, der var ikke noget oksekød, der var kun kalv og gris. Gris og kalv og grisekød. Jeg er ikke sådan vild med kun grisekød. Så jeg købte det her. Der er så en pakke, der jeg tænkte på at lave i morgen. Det smager bedst, så lav bare det i morgen. Fordi der er en halv pakke brun sovs. Så den holder sig til den tredje. Så lang tid skal vi nu ikke vente. Nej, vi kan lave den med, med kartoffelmos, som plejer. Så man smider bare det her kød ud her. Det er altså år gammelt. Jeg tror, det jeg har ikke specielt meget lyst til at spise det. Det er helt fra 10. januar. Men der er nogle, koteletter uden dato på. Den kunne jeg måske spise. Så jeg kan i hvert fald måske smide de poser ud, dem der står 10. første på, der er for godt, at jeg har skrevet dato på. Lad os lige få det der ned igen her. Og der er nogle... Du står der står 26. januar her, og 2021, 10. januar her, 10. januar, ved du hvad, det er så over et år, det er et år siden, 10. januar, jeg har ikke, og det så står der her, der står 19. første, 22, jamen det er sådan nogle koteletter, det er min mor kommet med her, så dem skal vi så ikke smide. Så er noget 26. januar, så den der pakke her med 2 koteletter her, så det skal vi ikke smide ud selvfølgelig. Det er nogle svinekoteletter, så jeg kan huske, hvor komme her, ja. Der står 19. første, men det er jo ikke så lang tid siden. Det er jo under 10 dage siden, jeg kan ikke huske det. Jo, min mor har købt sådan nogle pakker koteletter. Til 10 kroner stykker, det må være dem. Så er der nogle svinkoteletter her også, uden dato på. Så lad os putte dem ned i. Også. Der. Og så smider jeg simpelthen det ud her. Dem her fra 10. januar. Og så pakker dem her ned her. Jeg deler dem ud 4 selvfølgelig. Så der er 4 i, det vil sige, jeg skal bruge 5 poser hver pakke. 5 fryseposer. Så putter jeg bare 4 vasker. Også husk at skrive en dato på, fordi jeg kan så ikke huske de datoer. Altså jeg kan ikke huske, hvornår jeg har lagt det ned, når jeg har gået mange uger og måneder. 1 2 og 3 4 og 5 1 2 og 3 4 og 5 Så er der ikke så mange en fryspose, men der har mange af dem, ja. Jeg skal også bruge en spritpen. Altså, men inden jeg bare, så lige pludselig så er der bare gået, altså kl. 10 aften eller 11 aften. Og så lægger jeg mig til at sove, og så har vi ikke fået det fryser. Vi skal bruge nogle flere fryseposer. Jeg tager bare lige en nu, fordi jeg har kamera i hånden her. Jeg har en hel plastikpose fyldt med fryseposer. Det har jeg, fordi der har været Anders Sandblad i. Og klemt den der spritpen.
Jeg trænger til en bade på benen. Skal du også ordne det? Og jeg vil også gerne have læst sådan en tegneserie op. Fik jeg ikke lavet i dag. Men ikke før jeg har. Jeg skal bade hen på benen. Så nu går den altså ikke længere der. Der er en spritpind her. Jeg havde en, der var mindre. Men de forsvinder hele tiden til ting. Min spritpind og sådan ting. Det er måske den der. Lad os bare tage med, hvor de virker heller ikke. Det er derfor, jeg skal købe 3 gange eller sådan noget. Yes, nu driller det her åndssvagt kamera her. Nej, det er sådan nogle her, jeg skal have, når noget er vigtigt, så skal jeg have 4 gange og sådan noget, fordi de forsvinder. Ligesom jeg skal købe 10 kuglepinder gange og sådan noget, så har jeg måske en, der virker. Så nu skal jeg ikke engang huske, hvad dato er. Så skal jeg også finde ud af, hvad dato er det i dag. Jeg kan jo ikke skrive dato på poserne, jeg ved, hvad dato der er jo. 28. januar. Så lad os starte med at lave 2 fryseposer med dato på. Men det er derfor, jeg skal bruge sådan nogle etiketter. Jeg skal bruge sådan nogle små etiketter, som jeg faktisk har. Jeg skal købe nogle flere. Fordi det her, det bliver tværet ud. Men lad os nu bare skrive her. Det er fordi, at kitehånden er så, man tværer sådan noget, bliver tværet ud. Så har jeg lavet datoen her. Nej, jeg har kitehånden, så man, når man gør det, så tværer man, når man skriver med kuglepind og sådan noget, man tværer en skrift ud. Det gør man, fordi man bevæger, og når man kitehånden, så skriver man sådan her. Og så kører man hånden hen over det, man skriver. Altså, man skal jo ikke hvile. Jeg kan jo ikke skrive uden at hvile min hånd på papir. Så en sådan tværer i skriften. Det gør det også på kuglepind. Det tværer skriften ud. Altså, man skriver på den anden hånd, så gør man ikke. Så det er så ulempen. At man kan faktisk ikke rigtig skrive med tus og kuglepind og sådan noget. Fordi en skrift bliver sådan tværet helt ud. Yes, og så har jeg brugt flere minutter på det nu. Bare for at skrive en dato på posen, men det må bare tage den tid, det nogle gange tager, fordi der skal en dato på. Fordi ellers så kan jeg ikke huske det. Så skal vi have 4 her. 2, 3, 4. Og så kan vi endelig komme i gang efter 5 minutter. Jeg skal lige vaske hænder inden. Lad os vaske hænder inden jeg rører det der kød, jeg har ligget og altså knødet mig bag øret og i nakken og skrættet mig lidt på ryggen og sådan noget. Skrættet ind lidt i håret og sådan noget rundt omkring. Et finger kommer jo alle mulige steder hen, ja. Så. Så det kan blive en meget lang video, bare for at gøre det her. For mig i hvert fald. Yes, vi har sgu købt 2-3 pakker mere, men de havde ikke noget
Jeg har ikke noget oksekød. Jeg er ikke så vild med svinekød. Jeg kan bedre lide oksekød, så jeg gider ikke at købe 4 pakker, 2 kilo af det her. Men det her, det er sådan noget hakket kalverflæsk. Det er ikke kun svinekød, men der var ikke noget oksekød. Og jeg gad ikke at købe 2 svinekød. Nej, det kan tage lang tid at pakke ned, fordi hvis jeg nu havde 5 pakker, jamen så skal jeg jo lave 25 og sådan nogle her. Så jeg kan godt bare have ordnet nu, fordi det skal fryse. Der er ingen grund til, at det ligger her en hel dag eller en hel dag. Fordi jeg ikke får taget mig sammen til at gøre det her. Og normalt spiser jeg jo kun en til aftensmad, så der er jo til 8 gange aftensmad. Og hvis jeg laver sådan en hver tredje dag, jamen, så er det jo nærmest hele måned. Det er 24 dage. Så skal lige have lavet det her, så skal de fryse. De pakker skal smides ud her. Det skulle jeg have puttet ned i det andet kød, fordi sådan nogle pakker kan lugte der. Man må så bare bruge en ekstra skraldpose. Og de der kødpakker skal ikke ligge hernede næste 4 dage i min affaldspose. Under vasken, åben, så ligger der jo rørende og lugter måske og sådan. Så har vi 4 her. Og så en elastik om. Min gamle mor købte kasse elastikker. Men jeg fandt så min gamle. Jeg vil smide ned i fryseren med det samme her. Skal spise de andre koteletter her. Så skal jeg bare fortsætte med æbleløffelsen. De ligger der stadigvæk, jo. Jeg har ikke smidt det kød nu, men vi er ikke færdige nu. Lad os lige gøre det færdigt. Nej, så får tage en ny pose. Jeg skal ikke smidt de kød ned, det ligger jo her, jo. Det ligger her. Det er et år gammel, så lad os smide de der 2 kødpakker ned i her også. Det kan jo tage enormt lang tid, det her. For mig i hvert fald. Så med dag også er jo meget mere besværligt, når man er blevet YouTuber. At man står og skal snakke samtidig og optage videoer og sådan noget. Så derfor kunne det også være nemmere for mig at bare leve mit liv uden optage videoer selvfølgelig. Så, men nu er jeg er blevet YouTuber, jo. Jeg har ikke noget sådan rigtigt liv i forvejen, jo. Så hvis jeg bare stoppede med det her, jamen hvad så? Jamen så jeg får ikke noget, jeg får ikke noget bedre liv. Tværtimod, det her YouTube kunne måske være med til at forandre mit liv en gang, jo. Ikke nu måske, men om et par år, jo. Det kommer så ind på, hvordan mit liv bliver, jo. Men som det er lige nu, mit liv regner sig ikke så særlig meget til YouTube.
nu, jeg oplever ikke sådan rigtig nogle rare, spændende, gode ting, jo. Men det er planen, at jeg gør det. Kommer til Monaco eller noget andet. Kommer ud og hygge mig, kommer på stranden og også oplever nogle gode ting. Kommer på hotel og sådan ting. Altså måske ikke så lige i Monaco, men jeg kan også tage på hotel inde i København, jo. Tag på weekendophold på hotel inde i København, bare på sovskyld. Hvis man så får sådan et hotel til 1.500 kroner eller 2.000 kr. Det er jo ingen penge i forhold til, hvad jeg går og betaler 7.000 hver måned. Kunne sagtens betale altså weekendsophold i København 2.000 med mad. Jeg har sådan noget kroferie, man kan måske komme på en weekendsophold på en kro 1.500 kroner. Inklusive på måltid og morgenmad og sådan noget. Yes. Og ja, så jeg tager en pose for meget. 1, 2, 3, 4 her. Så lad os bare køle den der ekstra pose ud her. Fordi jeg har kommet til at røre ved indtryk. Så ned fryser med den her. Smider et år gammelt kød ud. Så skal vi lige vaske hænder igen. Lige at stå og røre med alt det kød her. Også kød på mit bord, men jeg gider ikke have det på min kakkelo. Det man kan ikke tørre det op, men så må du så bruge kakkeloen. Så må du nok hellere skifte kakkeloen morgen eller så. Så fik jeg ordnet det, det er jeg glad for. Jeg er ikke helt færdig nu. Jeg skal også have vasket hænder og lige smidt ud mine træ. Jeg skal også smukke det i morgen, lige smidt ud i morgen. Og vaske hænder igen. Nej, det er jo mit plan, og mit levegang bliver anderledes, jo, men altså så længe som det er nu med det her gæld og sådan noget, så jeg kan jo ikke rigtig se nogen udvej ud af det, jo. Altså, det vil fortsætte sådan her til 1. juni, halvandet år nu. Halvandet år nu vil det bare være sådan her, mit liv. Jeg skal aflevere min penge hver måned, og jeg skal betale 7.000 på tirsdag. Og det skal jeg de næste halvandet år. Så det er jeg jo træt af, fordi der bliver også forårgang, der bliver snart forår. Men så har jeg jo ikke en penge stadigvæk, jo. Så mit forår, det bliver bare at betale de 7.000 hver måned, så pludselig får jeg en kæmpe regning til mig i måned. Jeg får en kæmpe elregning. Ved du hvad, så skynd os at slukke videoen, så måske endte kun en del.